Hej, jeg er Marie fra JustMore. Jeg vil gerne have lov til at præsentere jer for det her whiteboard, der hedder Lintex Air Whiteboard. Det her er, fordi designet gør, at det får et meget svævende og let udtryk. Der er skjulte beslag omme bagpå, og man har undgået at lave en ramme på whiteboardet. Og det gør, at det bliver meget elegant og minimalistisk i sit udtryk. Alle Lintex whiteboards produceres med omtanke for miljøet. 50% af tavlen er fremstillet af genbrugte materialer. 99% af tavlen er genanvendelig. Alle Lintex whiteboard-tavler er E3-certificeret. Der gives 30 års garanti på skriveoverfladen.